Hej, til vores opgave der har vi valgt at undersøge brugen af AI på gymnasier, og hertil der har vi snakket med en ekspert, Andreas Møjlemose, og så har vi også udsendt et spørgeskema til eleverne på Himmelev Gymnasium. Vi vil nu interviewe Julie Rørdam, som er Himmelev Gymnasiets rektor. Tak Julie. Hvordan forholder du dig til brugen af AI blandt eleverne på Himmelev Gymnasium, og hvordan har du taklet sig problematikkerne omkring det i forhold til, at du er så kommet som en ny rektor? Det er en udvikling, der er rigtig meget i gang i sektoren, så det er den også her, og det er sket også samtidig med, at jeg er kommet, men også fordi det sker i sektoren. Jeg tror, det er rigtig fint at lære, eleverne de bruger AI til at blive klogere på et emne. Det kunne være fysik, eller dansk politik, eller hvad ved jeg, derhjemme. Man skal ikke bruge til sine afleveringer, og man skal ikke sidde og bruge det i undervisningen. Nej. Okay. Vi har så også lavet det her spørgeskema, og det fortæller, at 77% af eleverne bruger AI til sådan at finde information i skolen. Samtidig siger vores ekspert også, at AI kan ligesom have en positiv effekt på sådan uddannelsessektoren. Da alle nu har ligesom en adgang til en tutor for eksempel. Hvad mener du om eleverne finder information? Jeg synes, det er super fint, at man kan blive klogere på et emne, fordi nogen har jo rigtig mange, de kan spørge derhjemme, og nogen har ikke lige så mange. Så der synes jeg, at det virkelig kan noget, og man må bare sige, man skal være god til at prompte. Så det gør også, at eleverne faktisk skal kende deres emne, før de kan prompte godt. Så jeg synes, det er fint på den måde. Ja. Så vores ekspert udtaler også, at man skal passe på med ligesom at kriminalisere eleverne i forhold til sådan plagiat og brug af snyd og AI. Han mener, at lærere i stedet skal have en åben dialog med eleverne i forhold til sådan udfordringerne ved AI. Hvad mener du også selv om det? Det synes jeg også er rigtigt. Og lærerne skal sætte nogle rammer, og det er vi også i gang med at tale med dem om. Og eleverne må spørge, hvis det er uklart. Jeg tror, man bliver nødt til at sige, at det jo altid er forbudt at få AI til at skrive en opgave, og det skal eleverne også tage til sig. Ja. Så overvejede vi også, om AI kunne ligesom være et hjælpemiddel til at skabe en retfærdig bedømmelse sådan på elevernes aflevering. Eksperten udtaler, at det ligesom kan være godt at kombinere f.eks. AI eller kunstig intelligens med menneskelig bedømmelse, for ligesom at skabe en mest fair bedømmelse. Og hvad er din holdning også til det? Jeg tænker, at det kan noget i forhold til selvrettende test eller multiple choice. For eksempel, jeg tror, at der hvor man ved, at elever lærer bedst, det er, når der er en karakter og feedback. Ja. Jeg tror ikke, at AI kan give den feedback. Så AI kan noget, men det kan ikke alt. Perfekt. Tak for din tid. Selv tak. Vi kan altså konkludere, at AI sagtens kan påvirke gymnasierne positivt. Det handler bare om ikke at bruge det til afleveringer eller information i timerne, men derimod bruge det til at finde information og læring derhjemme, og så kunne det også være et hjælpemiddel til lærerne til at rette mekaniske opgaver.